Jeg har haft fornøjelsen af at sidde i Folketinget sammen med Ulla Tørnæs i en årrække. Hun har som minister og som folketingsmedlem gjort en forskel. Og det ved jeg også, hun vil gøre i Europaparlamentet. For i Europaparlamentet er det ikke nok, at man brokker sig. Hvis man skal have danske mærkesager igennem, så skal man også kunne skabe netværk, så skal man kunne skabe flertal for sine synspunkter. Og det ved jeg, Ulla Tørnæs kan, og derfor støtter jeg hende varmt til Europaparlamentsvalget den 25. maj.